Hvad er dine forventninger til kampen? Ja, det er, at vi får en spændende kamp og en sportslig god kamp, og ikke alt for meget unfair play. Og så, at selvfølgelig Søllerød, de kommer igen og klarer de franske mestre. De har spillet fantastisk, de har fantastiske trænere, de har fantastiske spillere på næsten alle pladser, så jeg satser på, at det i hvert fald bliver en god kamp, og at vi har en chance for at vinde. Nu har de sidste par år, har Søllerød Gold Diggers deltaget, hvor Razorbacks, de valgte ikke at deltage. At det er en ambition, at de danske hold nærmest skal deltage fremover. Vi mener, hvis sporten skal komme mere frem herhjemme, så skal man deltage i den Europa Cup turnering, når man har vundet det danske mesterskab. Og bare betale bøden til EFAF, det lærer vi ikke mere af. Meningen er, at vi skal lære mere ved at komme ud i Europa og spille mod de andre hold, som er, måske har en anden spillestil, en anden trailerstil, end vi har herhjemme. At få klubber til, som klubbers i dag, som kommer langt langt fra og bidrager med noget helt andet, som du selv siger. Hvad mener du, det kan bidrage med til den danske liga? Ja, det er, at man ser, hvordan de gør det andre steder, end vi gør det her. Det er ikke, fordi vi har indavn måske i Danmark, men man får nogle andre input, ikke kun fra amerikanske trænere, der kommer her, men også for, hvordan de gør det i andre lande. Hvad er dine forventninger til NL i år? Ja, forventningen til NL i år er, at vi, selvom der røg et enkelt hold af turneringen nu her, at vi så kan få en spændende turnering igen, og at vi kan få en lige så spændende finale med nogle fantastiske spil. Så jeg tror på, at vi får en rigtig god turnering, selvom der